Velkommen til vores podcast om livet. Livet kan byde på mange ting, og sjældent leves to liv ens. Men hvordan er livet, når man er født med udfordringer, der ikke gør hverdagen nemmere? Eller når de opstår senere i livet og vender op og ned på dagligdagen, følelser og livet? Hvordan er det at stå ved siden af og være pårørende og vidne til et liv, der aldrig bliver som alle andres? Det sætter Videnscenter for Velfærdsteknologi Øst fokus på denne podcastserie om livet. Hej Mikkel, hvem skal vi snakke med i dag? Hej Lars, vi skal snakke med Cindy, der som ung fik en hashpsykose og efterfølgende fik diagnosen skizofreni. Okay, det lyder spændende. Jamen lad os komme i gang, og vi skal dog lige sige, at vi optager under corona, så det er optaget online, og det giver lidt problemer med halvdårlig lyd. Ja, men skal vi ikke komme i gang og så høre hendes rigtig fine historie? Jo, lad os gøre det. Hej Cindy. Hej. Hvem er du? Jamen altså, jeg hedder som sagt Cindy. Jeg er 39 år gammel, og så hvem er jeg? Jeg er mor, jeg er corona, jeg er frivillig i en af os-kampagnen, og så arbejder jeg som underviser på Skolen for Recovery. Ja. Ja. Og du fik en hashpsykose for nogle år siden. Hvornår var det, og kan du fortælle lidt om det? Ja, det kan jeg godt. Altså, det er jo efterhånden ved at være en del år siden. Det var, da jeg var omkring 17 år gammel, efter jeg havde røget has i, det ved jeg ikke, halvanden års tid eller sådan noget. Og det var sådan rimelig brat og ud af det blå, at det kom. Og jeg forstod jo ikke overhovedet, hvad det var, at det handlede om. Nej. For mig var det jo, lige pludselig oplevede jeg at være alene i en lejlighed, hvor jeg synes, jeg hørte min daværende kæreste og kammerat tale sammen. Ja. Og de var ikke til stede. Og det synes jeg var sådan lidt underligt. Og, ja. Og det, den første måde, jeg tror, jeg sådan reagerede på, det var, jeg tænker, vi alle sammen kender det der med at gå rundt ud på gaden og synes, man måske hører en kalde ens navn, og lige vender sig om efter det, og så var det ikke en selv, så tænker man, nå ja, okay. Så man ligesom videre, ikke? Jo. Det var den første sådan indskydelse, jeg fik, om det er nok bare. Men jeg blev bare ved med at høre, at de talte sammen. Ja. Og det kunne jeg ikke rigtig forstå. Og senere har jeg jo så fundet ud af, at jeg hørte stemmer. Og når jeg hørte stemmer, så var tale, altså det var ikke tydeligt for mig, det der blev sagt. Så det var ret svært at forstå, hvad det var, de talte om, eller, altså det gjorde de jo så ikke, men i min oplevelse der. Og da jeg så prøvede at stille skarp på, hvad det var, der blev talt om, så synes jeg, der var nogen, der talte sammen i lejligheden ved siden af. Mm. Og det, jeg fik brygget sammen, det var, at der var nogen, der sad og planlagde, at jeg slog mig ihjel. Oh. Okay. Og det var sådan min allerførste oplevelse, som stod på i 2 døgn. Hvor jeg havde sådan nogle oplevelser af, at folk talte om mig og lagde planer om at slå mig ihjel. Og så blev jeg så indlagt på en ungdomspsykiatrisk afdeling. Okay. Og der fik du så diagnosen paranoid skizofreni, eller hvordan? Ikke lige i første omgang, nej. Fordi at på det her tidspunkt, der mente de ikke rigtigt, at de kunne hjælpe mig, fordi de kunne være i tvivl om det var på grund af mit hashmisbrug, at jeg havde det sådan her. Eller om der var noget psykiatrisk ind over. Så på det her tidspunkt får jeg at vide, at jeg skal få styr på mit misbrug først. Ja, okay. Så det er faktisk nok sådan et år til halvandet efter, hvor jeg så bliver indlagt på en anden psykiatrisk afdeling, at jeg så får diagnosen. Ja. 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 Og hvad i den periode, hørte du der også stemmer, eller? Nej, altså jeg som udgangspunkt også efter, at jeg fik diagnosen, har jeg kun hørt stemmer, når jeg har haft hasudløste psykoser. Okay. Så det har ikke sådan været et symptom med min sygdom. Det har udelukkende været, når jeg fik hasudløste psykoser. Okay. Ja. Ja. Og det kom efter, du havde røget has, eller hvordan foregår det? Ja, det var, når jeg røg has. Og fra den første gang, jeg fik denne her haspsykose, så kunne jeg faktisk ikke tåle at ryge has længere. Nej. Og det kunne jeg jo ikke rigtig forstå. Og det er jo også svært, bare fra det ene sekund til det andet, bare stoppe.
når man har røget hash i flere år dagligt, ikke? Ja. Så det tog også lidt lang tid for mig sådan at komme ud af det. Ja. Og hvor jeg havde sådan en tanke om, nå, måske kan jeg godt tåle det nu. Ja. Og det kunne jeg så ikke. Nej. Og jeg fik ikke sådan nogle voldsomme psykoser hver eneste gang, jeg røg hash, men det prikkede altid til min angst og min paranoia. Ja. Det har da også været en skræmmende oplevelse at prøve at høre nogen, der vil slå en ihjel. Meget. Ja. Hvordan prøvede du at komme ud af dit hashmisbrug så? Ja, altså jeg var jo inde i et miljø, hvor alle i mine omgivelser røg hash og tog stoffer, og jeg også selv gjorde det. Så det var jo også svært. Det er jo det, som vi også altid hører fra andre mennesker, der har et misbrug og er dybt inde i et misbrugsmiljø. Man skal jo sige farvel til hele sin omgangskreds. Ja. Og det smadrer svært. Ja, det. Fordi selvom det, man har sammen, det handler om noget misbrug, så er det jo hele ens liv og ens hverdag. Ja. Så det tager altså noget tid. Ja. Jeg kom på ungdomshøjskole, og der gik jeg også, da jeg fyldte 18 år. Og der var jeg egentlig sådan rimelig godt kommet ud af det. Ja. Men på det her tidspunkt var det nok også bare sådan for mig, at jeg var rigtig hurtig til at falde tilbage og falde sammen med lige præcis den type mennesker, som gjorde den her slags ting. Ja. Så jeg røg desværre tilbage i det igen, mens jeg var der. Hvorfor tror du, at du ligesom søgte de mennesker ud, eller hvad man skal sige? Var det en form for tryghed, noget familiært, eller hvad tænker du? Jeg tror, at på det her tidspunkt havde jeg endnu ikke fået diagnosen, og jeg havde det smadersvært, og jeg forstod ikke selv rigtigt, hvad det handlede om. Jeg var rigtig ked af det, og jeg havde også ret meget angst på det her tidspunkt. Ja. Og der var også stadigvæk ikke nogen forklaring på, hvorfor at jeg havde det sådan her. Så jeg havde svært ved at finde ud af mig selv. Ja. Og så tror jeg bare, når man, når man i forvejen har været inde i de der ting, jamen så er det bare, jeg ved sgu ikke, der er et eller andet, der måske bare helt naturligt, hvor man falder sammen med den slags mennesker, der gør det samme, eller kæmper med nogle af de samme frustrationer omkring livet og verden og sådan nogle ting. Ja. Ja. Hvad vil du, hvis der er nogle unge mennesker, der sidder derude og egentlig gerne vil ud af sådan en misbrug, hvis dit bedste råd til de her mennesker her, hvad vil det være? Ja. Altså jeg vil jo virkelig ønske, at jeg kunne trække det helt store, gyldne guldkorn frem, ikke? Men det tror jeg desværre ikke, at jeg kan, fordi det er meget, meget individuelt, hvad det er, der hjælper os som mennesker, ikke? Ja. Men altså, en af tingene er jo selvfølgelig at snakke med dem, man har omkring sig, omkring, at det her, det er skidesvært for en, og hvor end man gerne vil, og man gerne vil have hjælpen, så kan det altså være rigtig svært. Ja. Altså, og man kan godt i perioder, sådan havde jeg det i hvert fald, snakket for eksempel med min mor og far om, at jeg godt vidste, at det her, det var noget rigtig skidt, jeg var ude i. Ja. Og jeg rigtig gerne ville noget andet. Og så kunne der gå 3 timer, og så var der en eller anden af mine venner, jeg havde kontakt med, og så havde jeg glemt alt om, hvor gerne jeg ville ud af det her. Mm. Så det handler også om, tror jeg, at have nogle tætte mennesker, som man er tryg ved, og som gerne vil støtte en, også selvom man bliver ved med at dumme sig. Ja. Fordi det kommer man til. Ja. Mange gange. Ja. Hvordan reagerede dine forældre på de psykoser, du fik? Altså, jeg boede hos mine forældre, de var skilt, og jeg boede hos min far. Og han forstod jo ikke, hvad det handlede om. Nej. Han kunne slet ikke forstå, hvorfor jeg havde det sådan her. Så det var jo helt nyt. Ja. Og han forstod heller ikke, at han ikke kunne tale mig ned. Ja. Altså, at jeg ikke stolede på det, han sagde, når han sagde til mig, at tingene ikke var sådan her. Og så det var rigtig svært. Ja. Men selvfølgelig med tiden også, da jeg ligesom kom ind og blev en del af psykiatrien, så fandt man jo også nogle forklaringer på det, ikke? Jo. Men det har jo været ganske forfærdeligt, altså. De har jo prøvet at hive mig i den modsatte retning i. Ja. Men jeg var rimelig trodsig, tror jeg. Ja.
Og rebelsk. Ej, ja. Du har jo, du får så et år til halvandet efter din diagnose. Hvordan var det at få den diagnose? Ja, det var skrækkeligt og en stor lettelse på samme tid. En lettelse, fordi at jeg troede, at så er der nogen, der ved, hvad de skal gøre, og nu kan de hjælpe mig. Og så forsvinder det her. Ja. Og forfærdeligt, fordi jeg virkelig følte mig stemplet. Ja. Jeg var 18 år gammel, og hvad fanden skal jeg så med mit liv? Ja. Kan jeg overhovedet få noget ud af mit liv? Og jeg vidste jo heller ikke noget som helst om, hvad en paranoid skizofreni-diagnose var. Nej. Det eneste, jeg vidste, det er det, som man hører i medierne, og det er ikke så pænt, eller hvad man skal sige, det billede, man får. Fordi det er jo typisk nogle ret tragiske ting, man hører om. Er jeg så også sådan? Ja. Tænkte jeg. Ja. Og hvad med alle de ting, jeg havde drømt om, jeg skulle med mit liv? Ja. Hvad med børn og familie og uddannelse og job? Og hvad med dem, jeg kendte, da jeg gik i skole? De kørte med 300 km i timen og holdt fester og havde det sjovt og var i gang med uddannelse. Og her sad jeg på en psykiatrisk afdeling og havde det ganske forfærdeligt. Ja. Så, det var ikke så sjovt. Hvilke fordomme mødte du? Altså der som 18-årig med den, kan du prøve at forklare nogle af de fordomme, du mødte? Jeg ved ikke, jeg husker faktisk ikke rigtigt, at jeg sådan har mødt specielt mange fordomme. Og om det så har noget med at gøre, at jeg var i mit eget forfærdelige lille rum, eller hvad man skal sige, at jeg kunne jo nærmest kun koncentrere mig om, hvor dårligt jeg havde det, og hvor bange jeg var, og hvor meget jeg skulle holde øje med, at der ikke skete mig noget. Fordi mine symptomer gik jo rigtig meget ud på, jeg var bange for, at andre mennesker ville skade mig, og ville slå mig ihjel. Så det var jo rigtig meget sådan at koncentrere sig om at passe på mig selv, eller holde øje med mine omgivelser. Så jeg tror, at de værste ting, der sådan har været, det er sgu nok min egen selvstigmatisering. Ja. At jeg har stigmatiseret mig selv, at det er også for dårligt, jeg ikke kan, og det her kan jeg så heller ikke finde ud af, fordi jeg også er syg. Og... Ja. Det er jo også et helt vildt pres at lægge på sig selv. Jeg tror, der er mange, som... man kender ordet skizofren... men jeg tror, der er rigtig mange, som faktisk ikke helt præcis ved, hvad den sygdom, den handler om. Kan du prøve at forklare, hvad skizofreni er, og så hvordan det, du ligesom har mærket den her sygdom på dig selv? Ja, altså skizofreni dækker jo over overdrevet mange symptomer, og det er jo, der er jo nogle træk, der vil gå igen, som dem, der har den diagnose, kan genkende, men det er jo også vidt forskelligt alligevel. Ja. For mig, der var det rigtig meget, jeg havde vildt meget angst, og jeg havde rigtig mange paranoier, og mine paranoier, de viste sig på den måde, at jeg blev bange for, at folk de snakkede om mig. Så hvis jeg for eksempel var på en café, så skulle jeg altid sidde, sådan så jeg kunne kigge på døren, hvor folk kom ind, fordi så kunne jeg holde øje med, om der kom nogle mistænkelige personer ind, om jeg skulle passe på, når der kom nogle mistænkelige ind. Det kunne også være noget med folk, som jeg ikke kendte, der sad på den her café, de havde en samtale, og hvor jeg ud af den samtale måske kun kunne høre nogle få ord. Ja. Men så var det nogle ord, der triggede et eller andet inde i mig, og så begyndte jeg at spinde på den her samtale, og så fik jeg det til at handle om mig på en negativ måde. Og så satte det i gang i min angst, og så kunne min angst blive så voldsom, at jeg ikke kunne holde ud at være der, og jeg skulle væk. Så det er en af de ting, som jeg gjorde rigtig meget. Det har også været... Hørte du også, er det kun i hashpsykoserne, du hører stemmer, eller har du gjort det efterfølgende også? Det har jeg kun gjort, når jeg har haft hashpsykoser. Ja. Og jeg stoppede så, jeg
da jeg var 20 år gammel, flyttede jeg ind på et bosted, hvor jeg boede i 8 år. Og da jeg flyttede ind der, der var mit misbrug fuldstændig slut. Mm-hmm. Fordi jeg fik det simpelthen også så dårligt. Jeg kunne, altså, fik det dårligt, når jeg røg has eller tog stoffer. Ja. Ikke? Og det har mest været hasen, der var mit problem, men jeg har også indimellem taget andre ting. Ikke? Ja. Men det sluttede fuldstændig, da jeg var 20. Og så boede du på det her bosted i Odo. Hvad var det for et bosted? Det var sådan en døgninstitution, altså for udsatte unge med psykiatriske problematikker. Ikke? Mm. Ja. Så der havde jeg sådan min egen lille, eller jeg havde to værelser og mit eget bad og toilet, og så fælles køkken og sådan noget, ikke? Jo. Ja. Og så gik du i gang med din udredning på dit bosted? Nej, der havde jeg fået, altså da jeg blev indlagt på den her ungdomspsykiatriske afdeling, hvor jeg fik den, der var jeg indlagt i et år. Okay. Og da jeg kom ud derfra, der flyttede jeg ind på det her bosted. Okay. Ja. Så du var simpelthen på psykiatrisk afdeling et helt år? Ja. Hvordan var det? Det var både godt og frustrerende. Altså, det går jo langsomt. Det var også der, jeg startede op i medicin, da jeg fik diagnosen der, ikke? Jo. Og det var rigtig svært at finde noget medicin, der hjalp mig. Ja. Så jeg var igennem rigtig mange medicinskift, og det tager altså sin tid. Ja. Først så skal man trappe op, det tager en vis rum tid. Ja. Så skal man se, om det har en effekt, og har det ikke det, så skal du trappe langsomt ud, før du kan starte op på noget andet, og det tager ret lang tid. Ja. Og det er fordi, det er sådan nogle stærke stoffer, simpelthen. Ja, altså generelt med sådan medicin skal man jo altså have en vis optrapnings- og udtrapningsperiode, altså for at kroppen kan følge med, ikke? Men kan du huske, hvad for nogle typer af medicin, du fik afprøvet? Ja, nogle af dem kan jeg da i hvert fald. Det var for eksempel var det noget, der hedder sisodinol, noget, der hedder Zyprexa, og der er et til, som også er sådan rimelig typisk. De to var det i hvert fald. Ja. Og så endte jeg på et ret gammelt præparat, som hedder Levonex. Ja. Og det havde den bedste effekt, eller hvordan? Ja, på det her tidspunkt havde det. Det har desværre bare også ret mange bivirkninger. Det er et meget gammelt, hæftigt præparat. Ja. Hvad var det for nogle bivirkninger? Jamen, for eksempel så tager man typisk ret meget på. Men jeg fik rigtig meget mundvand af det. Og det betød, at jeg savlede. Ja. Ikke sådan bare sad, hvor savlet løb ud, vel? Men jeg havde ret meget mundvand, og specielt var det, når jeg sov. Så min hovedpude blev mega våd om natten. Ja. Og det var bare sådan nogle ting, hvor det er sgu ikke sjovt. Ej. Altså helt ærligt. Man sidder der som 20-årig, det er sgu ikke fedt. Nej, det lyder da godt. Det er det sgu ikke. Nej. Og jeg blev træt. Voldsomt træt. Ja. Og hvordan står det til med medicinen i dag så? Jamen altså, jeg blev jo afsluttet efter at være patient i psykiatrien i 17 år. Og jeg får ikke længere medicin. Ej, tillykke med det. Tak. Ja. Og symptomerne har du godt styr på også? Og jeg har ikke længere nogen symptomer. Hvor fedt. Det er meget godt at høre. Det er rigtig dejligt. Kan du så prøve at tage os med på den proces, der går fra på bostedet til, hvor du altså så er i dag, hvor du ingen symptomer har og medicin fri? Ja, det kan jeg. Ja. Altså, jeg valgte at flytte for det her bosted efter 8 år. Ja. Og der bliver jeg så tilknyttet en ny distriktspsykiatri, hvor jeg får en ny behandler, som jeg ser som verdens bedste behandler. Ja. Der sker det vildeste ryk, fra jeg møder hende, til jeg bliver afsluttet, og det er så også i denne her psykiatri, jeg bliver afsluttet. Ja. Vi arbejdede rigtig intenst sammen. Vi arbejdede rigtig meget med kognitiv terapi, med forskellige skemaer i kognitiv terapi, og diamanten i kognitiv terapi. Jeg har været ude i verden og øve nogle af de situationer, jeg følte som meget farlige. Ja. Hvor jeg var ude og gøre det igen og igen og igen. Ja. Hvad var det for nogle situationer for eksempel?
For eksempel så skulle jeg tvinge mig selv til at gå ned og handle i et supermarked. Ja. Og så skulle jeg lægge en plan for, hvordan jeg skulle gøre de forskellige ting, hvis jeg blev ramt af et angstanfald, mens jeg var ude at handle. Der var et kryds, når jeg gik op til psykiatrien og skulle snakke med min primærbehandler, hvor der var rigtig mange lastbiler. Og ud af det blå var jeg altså på et tidspunkt blevet meget bange for lastbiler. Ja. Så det var meget angstprovokerende for mig at gå over det her kryds. Ja. Og så lavede vi en aftale om, at til næste gang vi havde en aftale, så skulle jeg bruge en dag på, så skulle jeg bruge 20 minutter på at gå sammen, frem og tilbage over det kryds. Altså, og så når jeg kom over på den anden side, så skulle jeg have min vejrtrækning med, jeg skulle tænke over alle de her ting med, hvor realistisk er det, at der sker noget med dig på grund af den her lastbil, og altså sådan prøve at finde roen, når jeg var landet på den anden side af det her kryds, inden jeg gik over igen. Ja. Så på den måde har jeg kastet mig selv ud i situationer, som jeg har været rigtig bange for, og så prøve at tænke alle de her redskaber med, som jeg har fået af min primære behandler, ikke? Jo. Og så gennemgik vi situationerne næste gang, vi så hinanden, ikke? Ja, så simpelthen sådan en eksponeringsterapi. Lige præcis, yes. Hvordan, den første gang, du så skulle prøve ned at handle, altså, lykkedes det første gang, eller altså, var der nogle af de her eksponeringsterapier, som ikke lykkedes, hvor du simpelthen måtte gå igen, eller hvordan? Det har der været masser af gange. Ja. Hvordan kommer man så ud og gør det igen, når man oplever sådan et nederlag og et angsttilfælde, og så skulle tage sig mod til at faktisk gøre det en gang til? Jamen, altså, vi har jo talt rigtig meget om de situationer, når vi så har været sammen, ikke? Og så har jeg nogle gange endt med, at jeg så har haft hende med, ikke? Jo. Så jeg kunne have noget støtte i det. Ja. Det handler jo også rigtig meget om at lære at stole på, at jeg dør ikke af at få et angstanfald. Mm. Og så også arbejde med den del, fordi nu kan jeg ikke huske, hvor lang tid det er, sådan angstanfald det kan vare, men det er altså ikke ret mange minutter, før at det vil begynde at falde igen. Og det tror man jo ikke på, før man har oplevet det. Nej. Så at gennemgå den proces og snakke om det, hvordan det er, vores krop den reagerer, at man ikke dør af et angstanfald, men det er simpelthen kroppens forsvar, som vi jo alle sammen har. Problemet er jo bare, når du har angst rigtig meget og flere gange om dagen, så er dine parader og alarmberedskaber i kroppen jo oppe hele tiden, og det kan vi jo ikke tåle. Så hvis man får den forklaring, og man kan snakke om det på den måde, og man får en forståelse for, hvorfor det er, at kroppen reagerer, som den gør, så er det også meget mere håndterbart. Mm. Ja. Og så tør man også at blive i det der angstanfald. Og når man først en gang har oplevet det der angstanfald, falde nedad igen, inden du er flygtet, så tør man også at kaste sig selv ud i nogle flere udfordringer. Ja, det er så er det en sejr, der giver motivation. Ja. Ja. Succesoplevelse. Ja. Det var hvor er du så i dag, Cindy? Jamen i dag der er jeg jo gift og har 3 børn, og jeg havde jo aldrig nogensinde troet, jeg skulle få de her små guldklumper, fordi det har jeg jo egentlig tit fået at vide, at det skulle jeg ikke regne med, fordi det var jeg for syg til. Ja. Det var jeg også på et tidspunkt, men det er jeg så ikke mere. Nej, og tillykke med så det. Så det er dejligt. Ja, ja tak. Ja. Og så og du er på vej ud af en førtidspension, ikke? Jo, det er jeg. Jeg fik tilkendt førtidspension som 23-årig. Ja. Og nu er jeg jo så, som sagt, 39. Ja. Og har kastet mig ud i at få et arbejde på 30 timer og fase ud af min førtidspension. Okay. Fordi det føler jeg er klar til. Ja. Det har været et meget stort skridt, og jeg selvfølgelig skulle tænke mig rigtig meget om. Men jeg har mange år tilbage på arbejdsmarkedet, og jeg kan godt nu. Ja. Ja. Så det er den vej, jeg har valgt at gå nu. Ja, hvordan er den følelse af at begynde at trappe ud af sin førtidspension?
Jeg var faktisk virkelig, jeg har været haft tanken om at skulle gøre det i flere år. Og så har jeg egentlig haft sådan lidt nej, det skulle egentlig fint nok. Jeg kan det er også det her sikkerhedsnet, så det har faktisk været en meget svær beslutning. Ja. Men det føles ret fedt at gøre det. Ja. Og jeg har stor opbakning fra kommunen, som jeg også var faktisk skide bekymret for, hvordan de ville reagere, når jeg sagde det. Ja. Så, men det er ret fantastisk, den måde, de har støttet mig i det på. Ja. Ja. Så det er godt at høre. Det er faktisk ret dejligt. Men du har jo også arbejdet nogle år nu, eller noget tid i hvert fald, ikke? Med hvad du arbejder med til daglig? Altså, jeg startede 1. marts som underviser på skolen for recovery. Ja. Ja. Og hvad er det for en skole? Jamen, det er jo en skole, der ligger i Region Hovedstadens Psykiatri, som afholder kurser for patienter, pårørende og personale. Ja. Og vi er altid en sundhedsfaglig og en underviser med brugerbaggrund, der underviser i kurserne sammen. Okay, ja. Og hvordan er det at kan man sige, bruge sine egne erfaringer fra psykiatrien i undervisningen? Altså faktisk så kan jeg ikke helt svare på det, fordi jeg startede 1. marts, og så mødte jeg ind i halvanden uge, så lukkede hele verden ned. Så jeg har faktisk ikke nået det endnu. Men jeg du har jo arbejdet på bostedet før, ikke? Det har jeg nemlig. Inden jeg fik det her job, der arbejdede jeg som recovery mentor på Psykiatrisk Center Amager. Og det gjorde jeg i 2,5 år. Ja. Og der har jeg brugt min egen erfaring for personale og beboere på botilbud. Ja. Og så har jeg undervist studerende, som blev tilknyttet Psykiatrisk Center Amager. Så det med at bruge min egen erfaring i at undervise og holde oplæg, har jeg jo gjort rigtig meget, også igennem en af os, som jeg jo har været med i den kampagne i 7 år, ikke? Jo. Jeg kan rigtig godt lide at bruge min egen erfaring, både til at holde oplæg og undervise, fordi at jeg synes, det er rigtig vigtigt at bringe den her viden videre. Jeg synes, det er en anderledes måde at lære på, end at læse i en bog, når der står en og kan fortælle om, hvordan det opleves på egen krop. Ja. Og så synes jeg også bare i virkeligheden, det er helt vildt fantastisk at få lov til at bruge de her erfaringer konstruktivt. Ja. Altså så har det ikke været forgæves på en eller anden måde at gå det her igennem. Ja. Ja. I de perioder, hvor du havde det rigtig skidt, hvad kan du sådan, hvis du tænker lidt tilbage, var der noget, som kunne gøre dig glad, og som gav dig noget lys? Altså jeg tænker sådan, hvad var livskvalitet for dig på det tidspunkt? Jamen, det har helt sikkert været min familie, altså min nære familie. Dem, som har hjulpet mig og støttet dig? Ja, og det var også rart at komme hjem. Altså jeg havde det jo, jeg var meget energiforladt, og jeg har faktisk haft det ret meget sådan igennem mange år, at hvis bare jeg kunne få lov at sove, og så vågne op, når jeg en dag havde det godt. Ja. Og jeg ved godt, at der skal være nogle rammer, og nogle regler, og nogle strukturer, når man bor på et bosted. Mm. Men hold da op, hvor var jeg ikke glad for det. Altså for rammer og regler. Ja. Og jeg skulle jo op om morgenen, ikke? Og det var jeg ikke så god til. Nej. Så jeg synes, det var ret fedt, når jeg kunne få lov til at komme hjem, fordi så kunne jeg få lov at sove længe. Ja. Altså, så på den måde, så ja, hvad fanden har egentlig holdt mig oppe? Det er der jo et eller andet, der har gjort. Ja. Det er jo heller ikke sådan, så jeg har haft det hammerne skidt hele tiden. Jeg har jo også i løbet af en dag, hvor jeg har haft det dårligt, måske lad os sige 50 gange, så har der måske været 10 gange, hvor jeg lige har haft en kort periode i løbet af dagen, hvor jeg har haft det nogenlunde. Ikke? Mm. Og jeg har jo heldigvis også haft rigtig mange dejlige oplevelser igennem årene, også hvor jeg boede på det her bosted. Ja. Vi var jo på ferie om sommeren, og vi har været til fodboldkampe, og vi havde fællesspisning hver mandag. Jeg gik også i skole, mens jeg var der i perioder, når jeg kunne, ikke? Mm. Så det hele har jo ikke været forfærdeligt. Nej. Men sådan generelt har der jo hver eneste dag i rigtig mange år, har det været smadersvært. Ja. Det må også være en kæmpe lettelse, så kom over det nu. Meget.
Altså, det er faktisk helt svært at forstå, at det er 100% væk. Ja. Hvordan kan det gå fra at være 99,8% dårligt hele tiden, til bare at være væk? Ja. Altså, det er faktisk ret altså, det der er ret vildt. Ja. Men det er også meget livsbekræftende at høre, at det også sker, ikke? Jo. Og hvordan har det været at bare køre, Lars? Ja, jeg tænkte lige på, det bedste øjeblik, du kan huske fra den periode, hvor du var syg og boede på bosted og så videre. Hvis du tænker tilbage på det bedste minde, hvad er det så? Så har det da helt sikkert været nogle af de situationer, hvor vi har fællesspisninger, eller hvor vi har lavet noget sammen, også for altså os unge, der boede der, ikke? Ja. Det var skide hyggeligt, når vi samles hver mandag og var med til at lave maden og sætte os ned og spise det. Vi havde også et par år i træk, hvor vi lavede sådan noget tøsetur, hvor det kun var tøserne, og så nogle af de kvindelige personaler, som tog på tøsetur. Vi var for eksempel i Lalandia, og så spillede vi natbowling. Altså, så vi har da haft nogle skide sjove oplevelser. Ja. Mm. Så det der sociale samvær, et eller andet sted, kan styrke. Ja. Ja. Og så har det også, altså efterfølgende, hvor jeg har været væk derfra i mange år, så er de faktisk begyndt at holde sådan noget åbent hus, hvor at gamle beboere kan komme om sommeren, og så bliver der lavet god mad og sådan nogle ting, ikke? Mm. Altså, jeg må da også indrømme, at det var da også ret fedt at komme derop det første år, og så vise den forvandling, der var sket. Ja. Fordi det dengang jeg flyttede, havde jeg det stadigvæk ikke godt. Nej. Altså. Men det må også være en god inspiration til dem, som så bor der nu, og se nogle af dem, der har boet der tidligere, ikke? Og hvordan de klarer sig. Ja. Hvordan man kan komme videre også, tænker jeg. Ikke? Ja. Altså, det er jo en kæmpe sejr, altså, tænker jeg også for dig, at altså, have muligheden og det at have stiftet en familie og fundet en mand. Ikke? Jo. Det må jo også have været helt vildt. Jeg tænker, Cindy, er der noget her på falderevet, som du vil slutte af med at sige, eller et godt råd til andre, der er i din situation, eller er på vej ud af det? Altså det her med at have håbet og troen på, at tingene godt kan blive anderledes, det synes jeg er simpelthen så vigtigt, så vigtigt. Ja. Fordi hvis ikke vi har et håb, hvad fanden har vi så? Ja. Altså, og så gå den vej, man også selv tror på, og lad være med at stille sig alt for høje mål, men så sætte nogle mindre mål hen til det store mål, så man ikke ligesom måske nærmest på forhånd går for lidt i det, ikke? Eller altså går ned på det. Ja. Nogle gange så egentlig hellere tage de der små sikre sejre. Ja. Der er du et rigtig godt eksempel og en god inspiration til netop det med at få håb. Så. Ja. Tak. Det har været en fornøjelse at høre din historie, Cindy, og få lov til at snakke med dig. Ja. Det er sgu fedt at kunne få lov til at kan man sige, viderefortælle en dejlig succeshistorie. Ja, tusind tak for din deltagelse. Ja, velbekomme. Tak fordi du lyttede til vores podcast om livet. Vi håber, du vil dele vores podcast via de sociale medier, give os en god anmeldelse og ikke mindst følge vores podcastserie fremadrettet. Vi vil løbende komme med nye afsnit. De vil alle handle om mennesker, som den selv har, er pårørende til eller arbejder med de udfordringer, der kan gøre livet lidt svært. I Videnscenter for Velfærdsteknologi Øst arbejder vi med velfærdsteknologi, digitale hjælpemidler og ikke mindst mennesker. Hvis du er interesseret i, hvad vi ellers laver spændende ting i Videnscenter, så følg os på de sociale medier, som du kan finde ved at søge på Velfærdstek med AE eller Videnscenter for Velfærdsteknologi Øst. Så kan du nemt få nyheder og andet fra Videnscenteret.